Nå, Lotte, du er blevet opereret for en hjernetumor. Det var da forfærdeligt, hva'? Lad os se, hvad vi kan gøre for dig. Opereret for 3 måneder siden. Bliver hurtigt udmattet. Lotte P. Dalgaard. Kontrolbesøg viste ingen tilbagefald. Det ser fint ud. Funktionsnedsættelse som følge af operativ fjernelse af tumor. Det er neuropsykolog. Jeg har lavet en liste over jobs her, som jeg mener, jeg er i stand til at varetage. Pulsesansættelse, Lotte. Jeg synes, at du til næste gang skal prøve at tænke lidt mere alvorligt over, hvad der er realistisk for dig. Ja, men det har jeg allerede gjort. Jeg har lavet en liste her over 5 mulige jobs, som jeg mener, jeg er i stand til. Frivillig i Røde Kors, 4 timer om ugen. Kaffesonen er 2 timer. Ja. Fuldtidsansættelse, Lotte. Er der ikke et eller andet job, som du godt kunne tænke dig? Altså, fordi nu kan jeg jo se her på dit CV, at du jo faktisk har beskæftiget dig med rigtig mange ting. Jeg synes faktisk, at du skal prøve at snakke med dit netværk. Måske er der nogen, der kan bruge lige nøjagtigt det, som du kan. Ved du hvad, det skriver jeg ind i din plan her, og den skal du bare godkende digitalt inden for en uge. Jeg kan ikke arbejde fuld tid. Dårlig nok smør med ostemad. Lotte, du havde et meget ansvarsfuldt job, der stillede store krav til dig. Men nu skal du så og sige ned i kopirummet. Ja, du ved, hvad jeg mener. Nu skal vi ligesom finde ud af, hvad du kan klare sammen, ikke? Der sker det, Lotte, at hvis du ikke kan arbejde fuldtid, så skal du faktisk gå i et helt andet system. Men du kan godt klare det, ikke? Lægen siger jo, at det går godt. Jeg kan ikke. Nej, men jeg synes, at du skal tage og begynde at stole lidt mere på dig selv her. Tro på, at du dur til noget af det. Du er jo ikke bare at sidde derhjemme og have ondt af sig selv, vel?